Og velkommen til talkshowet Film News. Jeg er vært i aften og hedder Christina Olsen. Og i aften kigger vi på en film af den danske instruktør Olaf Fyrkejlsdottir. Man havde store forventninger til denne film, men desværre blev den ikke til noget. Flere millioner kroner blev spildt på dette projekt. I aftens anledning har vi inviteret 5 skuespillere fra Skavdejs: Simon Krakau, Dalai Lama, Don Frank, Erik Diret, Peter Hulaj, og jeg vil gerne spørge jer, hvordan var det at være med i filmen? Det var meget mærkeligt. Det var som om, der var noget, der prøvede at stoppe os for at lave filmen. Hele tiden havde vi en masse uheld og problemer med kameraet. Hvad var det, filmen egentlig skulle have handlet om? Jo, det Ola Fure prøver at fortælle os, det er... Det er, at filmen den skulle handle om nogle unge mennesker, som tror, at de skal være med i Paradise. Men bliver snydt af en morder til at tage ud i en skov, hvor de bliver slået ihjel en efter en. Var der et budskab i filmen? Ja, altså budskabet var jo nok lidt hævn, fordi at, man så i filmen, at han blev mobbet som lille, og nu vil han så komme tilbage, han vil slå dem ihjel, fordi at, han er træt af dem, og han vil virkelig bare have dem ved af vejen. Fortæl om de problemer, der opstod under optagelsen af filmen. Jo, der var det, at jeg havde nogle problemer med båndet, som sagt. Det knækkede, og filmen den hakkede, og lyden var dårlig og sådan noget. Og det var ligesom, om der var nogen, der prøvede at sabotere filmen. Hvad tror jeg problemerne kan skyldes? Jo, som mig og min ven snakkede om her tidligere. Jeg tager lige noget, det er okay? Jeg håber, det er okay. Som mig og min ven snakkede om tidligere, så kan det skyldes militærsatellitter op i rummet, som simpelthen bare ødelægger signaler på kameraet og får alt til at gå i stykker. Og meget interessante svar fra mine gæster. Og nu har vi fået lov til at se nogle af de klip, som ikke er gået i stykker. Hvad er det hotel henne? Han lugter af røv. Jeg synes, jeg så noget dernede. Godt nok varmt inden den der bil. Ja, hold da kæft, det er sygt. Ja, jeg tror lige, jeg tager for. Vil du godt med, eller? Nej, det er sgu lidt koldt, men den søg der. Jeg må hellere hjælpe de andre med at slå de der telt op. Nej, det gider jeg da godt nok ikke. Jeg tror lige, jeg tager et bad. Er det okay? Ja, okay. Ja, vi ses. Vi ses du.
egentlig ske med alle de andre? Jeg ved det ikke. Altså, de har sikkert klart den her udfordring. De sidder på hotellet med damer og sprutter og sådan noget. Tja, Sikkert nok. Men hvad så med om det er Bent? Jeg ved det ikke. Altså, han er sikkert bare sådan en lille joker. Han er sikkert bare derhen også. Han er Han hyret har til fået TV3. penge for at være med, mand. Det er fede svin. Lille noob. Han spiller ikke med hjertet, ligesom os andre. Nej. Det er en lille joker, godt. Nå, hvis jeg andre bare vil sidde her og fede den, så vil jeg fandme gå ud og finde alle de andre. Hvad fanden er det for lortetelt? Made in China. Oh my god. Hvordan synes I selv, det går? Så fuck dog af, mand! Det er okay, hvis det skal være på den måde, mand. Du kan være med til at lege. Mit sensor. Fuck! Hjælp! Så hjælp mig dog! Hjælp! Og velkommen tilbage. Ja, hvad sker der? Hvad sker der? Han er jo død. Hallo? Hvad sker der? Kan vi få et lig fjernet eller et eller andet? De ødelægger mit interview. Hvad sker der her? Ja, Hallo? hvad der sker med dem? De er jo døde. Ja, Nej. det sker også med dig. Nej!